Jeg har aldrig misset en hook med Blitzcrank før. Det er rigtigt. Shirley. Det er rigtigt. Prøv at spørge Misborg. Lol. Ej. Det er også det. Ej, okay. Nej. Åh. Lol, what the fuck? Come on. Ej. Det kun er tilbage, mand. Hvad? Lol. Oh my god. Ja! Nemt spil, mand. Lol. Nej, Det er knock-offs. I kan ikke. You're done so. You're done so. Glem at flashe! Nej, glemmer du flash! Oh, nej! What the shit? Det er fedt. Det er fedt, at når modstandere surrender, så er der bare sådan en... så må jeg lige så godt bruge alle mine guldhånds.